Vi er på Strøget i dag, og det bliver vanvittigt. Vi skal interviewe nogle folk. Lad os se, hvordan det går. Okay, så noget helt vanvittigt. Mario er bag mig. Lad os lige se, hvad han synes, man skal bare... Is it a good kebab? Not really. Hvad er din bedste skråblik? Okay. Jeg laver lige på ham, okay? Okay. Er du klar? Ja. Du ligner en på 12. Hvorfor? 12 ud af 10! Hvis dit ene ben det var jul, og dit andet var nytår, så vil jeg gerne komme ind mellem højtiderne. Skovbo efterskole. Er der nogen af jer, der kan lave ormen? Ja, sgu da! Hold min fede fucking telefon ind anden. Jeg holder den, jeg. Okay. Nej, hvor er det vildt. Hvor er det vildt. Nej, hvor er det vildt. Så er det tid til at få nogle friske forsyninger. Ruller noget uden brus. Skål. Undskyld, piger. Hvad synes I om Mario? Ej, han er ret lækker, ikke? Very good. Lynhurtigt. En ting, du aldrig har fortalt dine forældre. Okay, vi går videre. En ting, du aldrig har fortalt dine forældre. Jeg startede med at ryge. Hvornår startede du med at ryge? Da jeg var 12. Hvor fortalte du det? På måneder siden. Ting, du aldrig har fortalt dine forældre. Ja, sydkode. Rain af drengene fra 1 til 10. Og en 7'er. 7'er. Hvad har du med det? Fint. Måske han går på 8, for jeg er der så sød. Og måske kan han godt komme. Hvor mange shots skulle du have? Fra hvem? For hvad? Det kender jeg ikke. Du er meget lækker, faktisk. Jeg er en lækker kæreste, ikke? Nej, når det Ja, jeg ved det godt. En ting, du aldrig har fortalt dine forældre. At jeg fandt min fars gamle pornofilm, som hed sådan Gangbang nummer 1 eller andet, nummer 5. Må jeg høre, hvad gjorde du med de der pornofilm? Jeg så den! Og så fik jeg det skidt, og så ved jeg ikke, hvor den er. Var de gode? Ja, nej, det synes jeg ikke. Måske hvis jeg vidste, at han ikke havde set den før, så havde det været okay. Jeg prøver at gå over og spørge de der to, der står og kysser derovre. Tag den. Nej. Okay. Det er altså ret vildt det her, jeg ved ikke, hvad der sker. Okay. Hej og velkommen til TikTok. Hvad er der lige sket? Du kan sådan lige fride til mig. Lige her på Hovedbanegården. Ja. Hvad er en ting, I aldrig har fortalt jeres forældre? Jeg ved det faktisk ikke, for jeg har fortalt min far alt. Du har fortalt din far, som vi andre måske ikke ville have fortalt. Det er din far eller vores egen far. Nok jeg har taget helvedes med stof. Rate Prime from 1 to 10. 11. 11? Best drink ever made. Go KSI. Og Catador. Dog. Ja. Skål! Positiv! Den sidste, du var i seng med fra 1 til 10. 4. 4. Tør du sige navnet? Nej. Rate den sidste, du var i seng med fra 1 til 10. Skål! Og der er en cykel, der er væltet. Der bliver griefet. Kender du en skadet person? Nej. Ja, hvad hedder han? Henrik! Henrik. Jeg elsker Henrik! Den sidste person, du var i seng med fra 1 til 5. 5. Skål! Jeg ved, hvad den hedder. Den hedder Come Crazy Teens 2005 udgaven, og så er det nummer 5. Jeg sender den til dig. Wow!